Det var måske speakeren, der gjorde forskellen. Altså, betegnelsen maker er ny i Danmark, men den er jo ikke ny. Altså, vi har været maker i, altså specielt landbruget har man været maker i mange tusind år. Og det har man jo også inden for, altså, du kan se Bonderøven, han er jo virkelig en maker, ikke? Og dem er der mange af, man var i gamle dage hed de tosser, originaler, vagabunder, de hed alt muligt andet, men var maker. Maker, det er et udtryk for, hvad det hele er omkring. Altså, det er en makerkultur, du laver noget, det er jo, altså man kan kalde det for en kultur, det er folk, det er en gruppe af folk, som der laver noget. Det er ikke individer, altså du kan godt kalde dig selv for maker, hvis det er, du gerne vil, men det er mere hele det gruppen sådan set, at de laver noget af alle mulige afarter. Så makerbevægelsen går ud på, at mennesker skaber selv, at der lige pludselig er blevet meget kortere fra idé til handling. Lige pludselig så har man med makerbevægelsen fået en række værktøjer til faktisk at kunne skabe by selv. Men altså, det stammer vel helt tilbage fra dengang, at man lærte af sin far, hvordan man lapper en cykel. Nu har den bare fået et smart navn. Og man kan sige, at vores teknologi har været et sted, hvor tingene var meget mekaniske, og nu er det bevæget sig over til, at tingene er meget digitale. Hvis jeg kører en gammel bil, så kan jeg selv reparere den. Hvis jeg kører en ny bil, så kan jeg fucking ikke gøre en skid. Jeg vil bare stå og råbe af den. Making is something that's always happened, but what seems to be particularly exciting right now is the fact that we have new technology and resources that allow us to make things in new ways, make new things, and also connect with people in new ways to do that as well. Jeg blev introduceret til makerbevægelsen, da jeg begyndte at følge nogle fyre på YouTube, som er en del af det, der i USA kaldes, jeg ved ikke om det hedder Maker Faire, eller om det er inde under det magasin, der hedder Make i hvert fald. Og det var faktisk lidt sideløbende med, at jeg begyndte at være herude, og lige pludselig så fandt jeg så ud af, at jeg er jo også en del af det her makerbevægelse-agtigt. Så vi har inviteret den danske makerkultur til en uges fri og faciliteret leg. Og målet er jo, at med de her åbne værksteder, at vi har en gruppe brugere, som alle sammen er interesserede i at lave forskellige projekter. Og forhåbentlig, at de forskellige kompetencefelter, som findes ude, de kan få lov til at smelte sammen, sådan at projekterne kan nå nye højder, end man kunne bare med sin egen spidskompetence. Så det er sådan ideen med det. Ja, altså Arduino'en er den chip, der sidder der. Alle de andre chips, der sidder på det her board, alle de andre små komponenter, de er der kun, så man kan sætte det her board til en computer, skrive noget kode på computeren, lægge det ned på Arduino'en, og så kan man tage den her fra computeren, og så vil den køre det program, der er lagt ned på. Mange af de ting, som man ser, folk bruger de her produkter til nu, og en af de ting, der er meget op i tiden at tale om, det er sådan det her sådan Internet of Things, hvor at det drejer sig om at sætte alle fysiske objekter, prøve at få dem på internettet og se, om man kan gøre interaktion med dem bedre den vej. Det kan være, at man kan få sin vaskemaskine til at tænde på
et specielt tidspunkt, når at der er meget lidt strøm på den overordnede belastning i det område, hvor man bor, for eksempel. Sådan at man kan sige, at det er elværkerne, der står for at tænde og slukke din vaskemaskine. Folk er kommet her til workshoppen i dag, uden nogen teknisk baggrund. De har bare fået stukket en Arduino i hånden, og så er vi gået i gang sammen. Og nu har de siddet her i dag og har været selvkørende og siddet. Der er 2 piger, der har siddet uden teknisk baggrund og lavet et indlogningssystem, så når man tjekker ind og tjekker ud på arbejdspladsen. Jeg kommer her på den her festival, fordi at jeg gerne vil have nogle værktøjer og prøve noget andet end at sidde og læse i bøger og skrive og snakke hele tiden. Så er det ret fedt, synes jeg, også at kunne noget med sine hænder og kunne skabe nogle ting. Jeg synes, sådan forholdet mellem mennesker og teknologi er ret spændende, og jeg føler bare, at for at jeg skal have en reel viden om det, så bliver jeg også nødt til at få mine hænder i det. Årsagen til, at man ikke bare skal købe alle produkter, men at man skal prøve at sætte sig ind i, hvordan ting og sager virker, og lave det selv, det er, at det giver en helt anden dybere forståelse. Man skal ikke gøre det for prisen, man skal gøre det, fordi det er spændende, og fordi man prøver at forstå den verden, vi lever i, forstå for den teknologi, som omgiver os mere og mere, som vi sidder og kigger i hele tiden på toget og så videre, hvordan ting og sager fungerer. Det er også meget nørdet, og det er meget teknisk, og jeg føler mig slet ikke hjemme i det, men jeg synes også, det er spændende at udvide sin horisont lidt og prøve noget, man ikke er særlig god til os. Eller? Altså efter vi har været her i dag, så kunne vi måske starte ud med at prøve et lille projekt derhjemme, sådan set hvad nogle af de andre, der har været på lidt højere niveau end os i dag, hvad de har lavet, og så se om vi kunne lave det. Gør det. Og det er bare det. Altså, i stedet for at købe det, eller bare kopiere det. Ja, man må gerne kopiere det, bare man gør det. Ikke? Altså tag det første skridt, det er det her sådan DIY. Gør det selv. Ikke fordi man skal gøre det alene, men der er ikke andre end dig selv, der kan motivere dig at tage det første skridt. Og så er det lige meget, hvad du laver. Og der er det her sådan et oprør mod for meget færdigpakkede, færdige løsninger. Så det som ikke appellerer til mit liv, eller mit syn på, hvad der er fedt, eller smukt, eller praktisk. Så jeg gør det selv. Det giver mig utrolig meget, at vi samler en masse mennesker med forskellige kompetencer. For det første bliver jeg selv bedre til de ting, jeg ikke er god til. Og for det andet, så er det helt vildt fedt at lære fra sig. Der er noget smukt i, hvis man kan se på andre mennesker, at de har lært et eller andet af en. Det er der noget ekstremt bekræftende og noget meget smukt i, som jeg går ud fra, hele makerkulturen den handler om. Ligesom dengang, hvor hvis man har haft samlet på noget. Man synes, det var ekstremt sjovt at samle på et eller andet, og man har store samlinger af det. Lige så er det med, at man synes, det er ekstremt sjovt at bygge noget. Eller ligesom folk, der stadig voksne mennesker, der leger med Lego. Det er jo lidt i samme stil, i at man synes, det er interessant. Jeg er ikke programmør eller udvikler eller nørd som sådan, men jeg synes, det er ret sjovt at pille ved ting. Og det kan man her, når man har nogle kompetencer omkring sig og noget værktøj, for det ikke skal være løgn. Så det er det, der oftest er forhindringen. I guess the ways that maker culture seems to be changing thanks to different technologies is, as we've seen, that we can make new things. We can make things in a digital realm as well as physical, or we can be combining that to make, for instance, objects that are part of the Internet of Things. I also think that we can make things much more easily now, so that new technologies are making it possible for you to go in an afternoon and prototype something on a 3D printer, whereas before you would have had to have found a manufacturer who could help you with that, so this is making it much more easy. Og med muligheden for, at man kan låne fra hinanden, og kigge lidt på naboen derovre med helikopteren, eller 3D-printeren derovre, det betyder altså, at man kan bevæge sig meget, meget hurtigt. Og det her koncept med prototyping, det bliver lige pludselig meget reelt, fordi at du kan på næsten ingen tid gå ind og designe et objekt, som du kan gå ud til en uvedkommende og sige, eller at kan du bruge det til noget? Og så kan du få noget feedback på det, og se hvad der sker. Så for mig der er makerbevægelsen en måde, at du kan teste ting af på ekstremt hurtigt. I think there's something very important about the democratization of skills and the opportunity to make things that are important to you and that you feel will help to improve your community.
some of the important elements that I think are happening within the maker community and maker movement right now are the emphasis on learning and skills, the fact that making can be a really fantastic way to learn new skills and also to make things to learn about the world in different ways. Det gør, at man får dybere viden omkring, hvordan mange ting fungerer, så man ikke behøver at for eksempel bare smide printeren ud og så gå ud og købe en ny. Man lærer sådan lidt om, at i stedet for at gøre det, gå lige ind, tag lige skilten ad, lige tage kort til den chip der, så fungerer den igen for eksempel. Det skaber noget ret sjov synergi. Altså jeg tror endnu mere på også, at hvis man blandede folk, der fortalte historier, og folk, som var kunstnere og musikere, og som bare ikke ved, hvad der er muligt, så vil der ske nogle helt fantastiske ting. Jeg synes, frugtorglet herover er et godt eksempel på, når kunst og musik og teknologi blander sammen. I think a few other things that are really important is the element of collaboration. And the maker movement. The fact that makers are incredibly resourceful and they're very collaborative, and it's very much about people coming together. And I think this reflects in some ways some of the work that's happening around the collaborative economy. So how can we make better use of the assets that we have, whether those are tools or people's knowledge, and then actually start to make things to address the problems and the opportunities that are within our communities. Then rigging up a projector and setting up a computer. We also have some of the boxes like the Minecraft. My name is Jens Divik. I am a product designer, a movie maker, a researcher, an artist living in Oslo. And I fell in love with the maker spirit and the maker community when I was finishing my studies as a product designer in the Netherlands. And I ended up doing my own research project where I traveled around the world for 2 years, figuring out how I, as a professional designer, can help people create their own products. So instead of designing for people and then somebody else produces it and then somebody else sells it and then somebody else uses it again, how can I help people create themselves what they need? Yeah, so here at Roskilde Made, I'm mentoring or guiding a team of volunteers that are building the stage for the musicians to perform on. And what is quite interesting here is we are trying to figure out how do you make a maker stage. So what can we do differently? What are the opportunities in this kind of maker setting to create something for artists to perform on? Jens foreslog de der tandhjul, fordi det var en hurtig måde at få skåret en masse ud, og så kunne man lege med indeni de der engraveringer og sådan. På en måde at få produceret meget til scenen, så det ikke blev sådan noget et halvtomt projekt. Og så var vi alle sammen ret meget med på det. Og så blev vi enige om, at man bare begyndte selv at designe de der tandhjul indeni, og så bare fandt på flere og flere. Så den startede ud med at lave nogle dedikeret til musikerne, der var der for at tage udgangspunkt i bandsene. Og så begyndte det at blive de der ting, interne ting, der kom under festivalen. Vi har også lavet et hamster, der løber rundt, og så begyndte at lege med det der med, at de kan dreje rundt. Og så havde vi en brainstorm, hvor vi snakkede om, hvordan man skulle kunne bruge scenen og sådan nogle ting. Og vi ville gerne have haft den mere interaktiv, end vi nåede at få den til, men det har også været meget den der fra Jens' side af, som også jeg selv kender fra, når man skal lave noget. Man har det, der skal ske, og så har man det, man godt kunne tænke sig, der skulle ske. Og så kan man ligesom arbejde derhen af, og så kan man se, hvor meget mere man når. And I'm teaching this group how to use the machine, what is the possibilities, and then we let us be inspired by the technology. When people normally don't have access to this technology, get access and get to see the possibilities, we let their minds run free and then collaborate and freestyle and create together the stage. And we're also only using second-hand material, so we're actually recycling plywood and constructions and plate material from the Roskilde Festival. Det fedeste ved makerbevægelsen, det er det sociale, og det man kan lære socialt af hinanden. Og specielt den oplevelse, vi har haft hernede, fordi at det virkelig er globalt. Vi har virkelig folk fra hele verden nu, ikke? Næsten, men fra næsten alle kontinenter er vi repræsenteret. Og det er ufatteligt så tæt vi er på hinanden, hvis man har den indgangsvinkel til livet, at man skal lave ting. Makerbevægelsen er jo en underlig stor, uregerlig størrelse, fordi den består af folk, som bygger, man kan næsten sige alt mellem himmel og jord. Det er jo lige fra folk, som programmerer, til folk, som bygger cykler. Så det er sådan lidt mekanikeragtigt, men det er også lidt computernørdagtigt, og alt det, der ligger indimellem. I den her artikel, der kaldte man det for IKEA-begrebet, eller IKEA-effekten, undskyld. Så IKEA-effekten, som går ud på, at undersøgelser viser, at når mennesker selv har bygget noget, så føler de en
meget større glæde omkring ting. De føler en form for ejerskab omkring det, og nok også i en eller anden grad, at de har forstået, hvad det er, de har mellem hænderne. Og det tror jeg betyder rigtig meget for verden faktisk, hvis vi kigger lidt nærmere på det begreb. Jeg tror, vi vil smide mindre ud, vi vil passe bedre på vores ting, og så videre, hvis ellers vi selv har haft en finger med i spillet, da det skulle skabes. Det er vores værkstedsvogn, musikvognen, som kører rundt herude i Hallet. Jeg har lavet den selv, fordi at, for det første så er det meget billigere at lave det selv. Så kan du designe den efter dine specifikke krav og egne løsninger. Og så er der heller ikke sådan et bundfacit for, hvordan sådan en skal se ud. Så jeg synes selv, jeg ser mig lidt som sådan en kreativ håndværker. Men det er måske bare mit andet ord. Maker er kreativ håndværker. Men det man måske også bare sjældent er i stand til at begribe, når man køber et produkt i en butik eller hvor som helst, det er jo egentlig også, hvor meget arbejde der er gået forud for, at produktet er endt i den der butik. Og det bliver synliggjort, når man involverer sig selv i at skabe ting. Altså lasercutteren er en af de mest interessante maskiner i det her sådan maker-kultur, fordi den er så nem at forstå. Den her fungerer fuldstændig ligesom en almindelig printer. Den sætter sig til computeren som en almindelig printer, og man skal bare tegne en 2D-tegning af et eller andet objekt, og så sørger laserscanner for at køre rundt og skære det ud. Ja, og nu starter den lige, fordi så nu har jeg lige printet, eller ikke printet, jeg har lige laserskåret de her 2 små dimser, bare for at vise eksemplet, og man kan se, altså det er jo vitterligt. Altså man kan godt forestille sig, at den der kontur der er ret nem at tegne. Altså det er ikke så vanskeligt. Og det her er så et eksempel på 2 små dimser, man vel kan have i sin pung, og så kan man have sin mobiltelefon stående, så man kan se film eller hvad man nu skal på den. Ikke? Det der er hele gamet, det er, at der ligger en stor laser om bag maskinen, som reflekterer ind med nogle spejle, og så sidder der her et hoved, der kan køre frem og tilbage. Den kan køre frem og tilbage, den ting, der sidder der, og så reflekterer den på et spejl herover. Der kommer laserstrålen ned på materialet, og der, hvor laserstrålen rammer, der bliver det rigtig, rigtig varmt, og så skærer den materialet ud. Men det, der er interessant, det er, så snart man begynder at forstå, at tingene kommer over i 3D, så begynder det at blive interessant. Og den kan jo skære i akryl, den kan skære i træ, den kan skære i metal. Der står en lasercutter om i baggrunden, som er blevet stillet til rådighed, og den kan skære nogle ark på 800 x 600 mm. 800 x 450. 800 x 450. Det vil sige, at man har nogle okay størrelser at arbejde med, men det er også en del af begrænsningerne. Og vi har kun 5 kvadratmeter af dem her, så det er ligesom sådan, der er et par dogmer, der er en arealstørrelse, så du har ikke uendelige muligheder for at skære, du har ikke uendelige muligheder for at teste dit design af. Det skal man så have gjort inden konkurrencen. Og så har vi i alt 8 timer. Præcis. Til at skære på. Det vil sige, at der er tidsbegrænsninger, der er materialebegrænsning, og så er der ellers bare fri fantasi. Og det er sådan set det, konkurrencen går ud på. Så på lørdag, så er der show and tell. Ja. Og i vores tilfælde er der så show and play. Præcis. Show and concert. Jamen, vi har en gruppe mennesker her i dag, som er i gang med at bygge nogle droner. Og det er nogle quadrocopter fra DJI. Og her på workshoppet, der snakker vi lidt om teori omkring dronerne. Og efter det, så går vi simpelthen i gang med at samle dronerne fra bunden af. Og vi regner med, at om en lille times tid, der er de første deltagere at være færdige med at samle deres droner. Og så skal vi ude det fri og flyve med dronerne. Altså indtil videre har det været helt vildt sjovt. Jeg har aldrig prøvet at bygge noget, slet ikke noget elektronik. Jeg har aldrig nogensinde loddet noget før i mit liv. Jeg er heller ikke sådan super god til at afisolere ledninger. Og det har været helt vildt sjovt at få lov til at prøve det, og så har det været en helt vildt god lærer. Så på den måde har det været sådan rimelig sådan step by step og enormt nemt at få lov til faktisk at bygge noget. Og så er det jo helt sindssygt, når man så kommer ud, og man trykker på knappen, og den så rent faktisk kan flyve. Ikke? Wow, vi har faktisk bygget en lille flyvemaskine. Ikke? Det er super fedt. Dermed at forstå teknologien og forstå, hvad er det egentlig, man sætter sammen for at få sådan noget i luften og for at holde det nogenlunde stabilt i luften og sådan noget. Altså det kan jeg jo bruge til rigtig meget, fordi jeg har jo simpelthen en større forståelse for,
hvad en drone er nu, end jeg havde, da jeg kom i morges. Så på den måde synes jeg, at vidensmæssigt kan jeg jo bruge det til helt vildt meget. Så interessen kommer i virkeligheden bare fra, hey, wow, ny teknologi, man kan nye ting, det giver nye muligheder, og det er selvfølgelig sjovt at være med til at være nogle af de første, der prøver at udforske noget af det. Nu er det jo sådan lige i sin sag at gå her, fordi nu får de grøn alle sammen, ikke? Og næste gang så skal jeg fatte noget rød maling og blå maling og så videre, så videre. Så skal man endelig passe på ikke at komme til at male lige over det der malet en gang. Men det er da klart, når man sparker sådan et projekt i gang som det her, så tager det lidt tid, inden folk finder ud af, hvad det egentlig er, der sker her, ikke? Men jeg tror, jo mere man fortæller folk om det, jo mere tænker jeg, det skal jeg da ud og se. Så jeg tror, der er en stor interesse for det. Så det bliver fedt. Men lige nu har jeg en hyggetand til, at man går lige og shine de her Tetris-kasser op, så når gæsterne kommer om et par dage, så skulle det gerne være lækkert. Skal det alligevel være noget andet, end det vi plejer på? Ja, for søren da. Det er også det, der er sjovt, ikke? Fordi det er meget uforudsigeligt, det der, synes jeg, er det, der sker. Men det er også det, der er fedt, at de har de der højteknologiske hjælpemidler, som pludselig kan lave mange ting, man normalt er afskåret fra at kunne bruge, ikke? Altså de der 3D-printer og CNC-maskiner og så videre, så videre, ikke? Det er jo fascinerende at se, hvor mange flotte produkter de kan lave der. Ja. Jeg har ikke så meget forstand på det, jeg synes bare, det er sjovt at se på. Altså man kan jo sige, at mange af de der åbne værksteder, man arbejder med herude, er jo i gåseøjne almindelige værksteder, men så tager det skridtet videre. Netop også fordi man så introducerer alle de her højteknologiske ting, hvor computerne faktisk styrer maskinerne i en langt højere grad end tidligere, ikke? Og kan lave fantastisk ting. Det synes jeg er sjovt. At man så kan kombinere de her to former for værkstedsaktiviteter, ikke? Den højteknologiske og den gåseøjne klassiske, ikke? Det synes jeg er ret fedt. Og så er det jo sjovt at se, det er sådan helt personligt, synes jeg, det er jo skægt at se også, at der er folk i alle aldre, der går herude. Fra helt unge nørder til sådan lidt mere eftertænksomme halvvoksne og voksne mennesker, ikke? Der sådan går og opfinder ting. Tænk sig at være på forkant med udviklingen. Ja. Det skulle da skægt. For en gang skyld. Så. Men det jeg går over og laver her, det er virkelig lavteknologisk, men det er så meget hyggeligt. Det er bare sådan, for det skal blive godt og hyggeligt. Ja, en CNC-fræser er det samme som en lasercutter. Det, der ligesom er udgangspunktet for de to maskiner, det er det, der hedder en XY-plotter. Altså, man har to pinde. Den ene kan køre i den ene retning, den anden kan køre i den anden retning. Og ud fra det, der kan du køre på en overflade. Og man kan forestille sig det lidt som en digital sav, hvor du kan save ting ud, men du kan også skære i forskellige højder, fordi altså, det, der er unikt ved fræseren, det er, at den også kan skære til siderne. At den ikke kun kan skære lige op og ned. Hvad kan man sige, man kan lave mere tredimensionelle ting, end man umiddelbart kan på en lasercutter. Fordi at en fræser kan meget mere andet end det, end at bare følge en linje. Den kan jo også følge en overflade. Så man for eksempel forestiller sig, at man relativt nemt kunne putte den her i fræser, og så vil bordet følge formen hele tiden og køre frem og tilbage. 5 mm, a little down, little more, little. Stop, a little up. That was too much. That's actually a very interesting challenge to lead this project, because in a way it doesn't make any sense to have a leader in a maker spirit, right? It's about low threshold, easy collaboration and doing something together, not doing something somebody else told you to do. So I really enjoyed just being here, sharing my knowledge, trying to inspire people, trying to, of course, keep the crazy ideas a little bit down so we will actually finish. And then it's just very rewarding to see the joy and the passion sort of awaken in people. No? So they come in a little bit lost, they don't know exactly what they're going to do, they want to do it how.
how they're going to do it, and then as slowly as they realize that they are free to express themselves and they get access to a new technique, a new tool to express themselves, that's really rewarding for me to see. So I'm much more of a guide than a leader in this setting. The machine you can hear in the background running, that is a CNC milling machine that actually one of the members of this community has built himself, so it's incredibly cool to use a tool somebody made to make something new. I gotta say, after spending more than a day helping Kenneth, the builder of this machine, putting it together, and then actually firing up the machine and having it successfully do exactly what it's supposed to do, which was to finish itself by flattening. And to see the joy in Kenneth's eyes when he saw this, his machine was working, that was just fantastic. And then, of course, that moment we realized that we had the tool we wanted to do this job. På mit studie førhen har det været sådan fremmed ting på en eller anden måde, det der med at lave ting. Det har man ikke kunne forestille sig rigtigt, hvordan det blev gjort. Så måske kan man male lidt, og man kan tegne lidt, og sådan, men det er også ligesom der, man kan overskue det. Men på mit studie, der har vi haft rigtig mange træworkshops, og det er bare blevet til fundet ud af, at jeg elsker det der med bare at have værktøj i hånden og gå i gang. Og det der med, at det ikke tager så lang tid, fra man får en idé til, man har noget ude og produceret, det er virkelig det fede ved det. Det der med bare at kaste sig ud i de ting, man ikke har prøvet før, det bliver nemmere og nemmere, jo mere du... Jeg synes, det er et fantastisk stemning med de der nysgerrige, lidt nørdede folk, som alle sammen kommer hen og spørger, hvad du laver, og synes, det er vildt spændende, hvad du laver. Og det er meget, meget jordnært på en eller anden måde, at det bare er, jeg mangler den her. Så finder jeg en måde at lave den. Jeg ved ikke helt, hvad jeg gør, men jeg prøver, og så bliver den så derefter, ikke? Selvom alle folk er meget forskellige, der er vildt mange akademikere, der er rigtig mange bonderøve, og det fungerer bare sammen. Og det må være makerkulturen, der gør det. Det skal være makerkulturen, der gør det. Jeg tror, at det er helt afgørende, at det er folk med nogle interesser, som bærer makerbevægelsen frem, at det netop ikke er professionelle. Fordi inden for byudvikling er man jo også meget interesseret i at få borgerne mere til at være medskabere af deres byer. Det er jo netop hobbymager og aktivister og ildsjæle og folk, der bare brænder for et eller andet. I mean, conversations are a really important starting point, online and off. When you get everyone together in a space like today here at MADE, you've got a real opportunity, I think, to kind of allow people to share knowledge, which is something that, you know, can be done day to day, but not so many people at once. Altså, vi ser så mange trends i samfundet for, at vi har brug for det der samhørighed og følelse af at være sammen med nogle andre mennesker og selv skabe noget, som vi har mistet med det industrialiserede samfund. Så det tror jeg bestemt er noget, som giver os en følelse af at være en del af noget igen. Så det kan ligesom, ja, kan man sige. Perfekto! Det er meget sjovt at have lidt sådan en kreativ tilgang til, hvordan man bygger en scene. Det er meget sjovt, at den er på en måde interaktiv, ikke? Og så det der er sådan filosofien med os, der er på det her hold, også dem derhenne ved maskinen i hallen, det er, at vi alle sammen skal have designet vores egen. Mindst et hjul skal vi ligesom have designet, så vi får sat vores eget fingerprint på det på noget, ikke? En 3D-printer er en maskine, der printer i plastik i modsætning til en almindelig printer, som selvfølgelig printer på papir. Den gør det ved, at man tager en 3D-fil, som man tegner på en computer, eller henter fra internettet, eller hvad man nu gør. Og så deler man den op i en masse lag, og så kører printeren her, det her printhoved her, kører i de forskellige lag, og når den har kørt et lag færdigt, jamen så hæver og sænker den her byggeplade sig en lille bitte smule, og så printer den næste lag og næste lag. Så det er fuldstændig ligesom dengang, man lavede ler i folkeskolen, hvor man sad og lagde pølser oven på hinanden, for så til sidst at lave et askebær eller lave en vase. Altså det, den er rigtig god til, det er at producere ting, som ikke eksisterer i forvejen, og som man ikke har form til rent faktisk at producere, det vil sige, og det er i sagens natur prototyper selvfølgelig,
og så også ting, som skal passe til nogen. Man kan for eksempel forestille sig proteser til arme, fordi de passer fuldstændig til den, der skal have dem på, og det er et enkelt objekt, som er forskelligt hver gang, selvom det er nogenlunde samme opskrift, man kører efter. Altså det er stadig en arm, det er stadig en skin til en arm, men variationerne i folks tykkelse på arme og sådan noget gør, at det kan være smart at printe på en 3D-printer. Hello, we are Natalia and Sebastian. We are from Senna Collective, and this is a prototype of the sauna. Yeah. We are using plexi mirrors to disappear a bit. It's not possible in a 100%, but we will really try. But I really like this feeling of the Made Festival, that people are trying to do something as a first time. So it's also that you are not so claustrophobic, you are going to your own new way, and we never made it before. That's why it's fascinating, and that's why Jonathan is helping us to provide the interior. And we thought about this collective sweat, how you can negotiate the architecture, how you can be adjustable to the different thinking of the architecture. Det er også bare sjovt, at folk bygger. Det er sådan lidt hobbyagtigt, altså for mange vedkommende. Det her med, at man bygger noget bare fordi det er fedt at bygge. Altså det giver ret sådan god mening, og jeg synes det er fedt, at det ikke behøver at have noget andet formål end bare det er sejt. Det er super inspirerende også. Altså det der med, at man får virkelig lyst til at gå hjem og bare lodde løs og så bygge en CNC-fræser eller sådan. Altså jeg synes, det giver rigtig meget at se, at man ikke er den eneste, der fjoller rundt i værkstedet. Jeg ved ikke, jeg tror der kommer nogle anderledes kreative projekter, fordi der ikke er sådan samme type motivation, og man ikke har samme baggrund. Man kan få lige så gode idéer her, som man kan få i USA. Og det er jo også noget af det fede ved det, at det potentiale, der kan frigøres, det hører jo ikke bare til hos nogle skøre hoveder i Californien, som har adgang til en masse penge. Du kan også sidde og lave det i en garage i Kolding, eller hvor du nu bor henne. Det skal spredes ud. Ja, det skal det. Vi skal have små maker-stationer i alle byer. Eller aktivitetshuse, kald det hvad du vil, men der er jo ikke nogen, der har råd til at have en CNC-fræser stående i baghaven. Eller 3 laserprinter, altså det har vi ikke. Derfor skal vi have flere af de steder her. Vi skal have nogle makerspaces med Fab Labs, så folk de kan komme ud og se, hey, det er faktisk ret fedt. Jeg tror helt sikkert, at vi kommer til at se mange flere små selvstændige bevægelser, altså folk, som laver nogle prototyper på ting, og måske blive med til at skabe en mere diversitet i teknologien, som vi ser i dag. Jeg tror i forvejen, at makerkulturen har fundet vej ind til store virksomheder. Man ser mange steder, at en meget etableret virksomhed lige pludselig har fået sig en 3D-printer og har fået sig sådan nogle prototyping-remedier, som gør, at de virkelig kan skyde fremad med nogle koncepter meget, meget hurtigt. The diversity within the maker movement is a really important thing to consider. So I think we're going to see even more areas growing up. We're going to see probably a lot of technologies that seem very cutting edge, maturing and getting a much wider base of users and participants and producers within those spaces. Jeg tror, at om 5 år, så vil den danske makerbevægelse have skabt nogle af de første virksomheder, som er vokset ud af det her miljø, som er rigtig levedygtige virksomheder, som tjener penge og har produkter på markedet, som helt almindelige mennesker køber. Og der vil være opstået nogle idéer omkring de her produkter og idéer, som er, hvad skal man sige, at komme ud af de her hobbyværksteder, men som er noget, der findes derude. My sink space is a little, so there's a big pipe going through my kitchen sink, and I'm making sort of a modular system where I can sort of build up a vertical garden. My kitchen is very small, so I don't want it to have plants and herbs in my kitchen to make food. So it's basically a tool shed for plants. Ja. Men de siger noget. Det kommer det her også til. Det er lidt dyrt og normalt at købe en violin, og hvis man lige pludselig kan få lov til at printe en gratis, altså det er lidt fedt. Som man selv har designet? Ja. Vi har faktisk selv tegnet det hele, og ikke bare hentet det et eller andet sted fra, hvilket jeg synes er meget sjovt. Specielt fordi, at vi ikke er designere. Ja, præcis. Ej, det er også bare meget fedt at lave sine egne ting. Og specielt sådan noget, jeg tror, folk kommer altid hen sådan, okay, du er ved at bygge en violin. Altså det virker som et meget uoverskueligt projekt for mange. Måske også lidt for os. Men altså, det skal nok lykkes. Og, altså, så det er mega sejt. Ja.
Og nok ikke noget, man lige vil normalt sådan i sin fritid vil kaste sig ud i. Jeg vil i hvert fald ikke. Today we sort of all on a computer screen pressing stuff and we don't have the feeling of touch. And I think it's just the satisfaction of actually making something. It sort of gives the power back to the person that you can actually make something you don't have to buy. And it's really satisfying. The winner of the LaserCut competition at Made are the open source instruments. I've been here for 3 days now, and I mean, the atmosphere is fantastic. I'm going home late night and friends going, yeah, this is awesome. I've got to say, I think this is one of the best maker fairs I've ever been to. At Made in particular just seems to be a hive of activity today with everything from a bicycle van all the way to a 3D printing stand. And the diversity is incredible, but also I think the fact that everything is so open and hands-on. Made-festivalen er jo, hvad skal man sige, kronen på værket i forhold til alle de her sådan, hackerspaces, der findes rundt omkring i Danmark, og folk som møder sikkert også sidder hjemme i deres garage og deres kælder og laver sjove ting. Fordi her kan man mødes, og det er rigtig vigtigt, at folk mødes fysisk, også for at frigøre det potentiale, der ligger i det. Så jeg tror, der er en solid fremtid i at lave en festival for det, hvor folk en gang om året mødes og virkelig bare knaller den af, om man så må sige.